så svinger man den hele vejen over, eller hvad? Ja, ja. Løfter den bare op, ja. Jeg fik den super godt. Og så må ned og tage dem i... Det er typisk, ikke? Ja, jeg har lige fået pakket sammen, ja. Og jeg har stået jo så lang tid, så... Åh! Og din bane, hva'? Åh, oh, stige, mand! Ej! Tung. Kom der lige stige forbi. Ja, det er tredje gang i dag, det skete. Du mistede to anden, tror jeg. Og en så jeg i hvert fald. Og en. Jeg tror, jeg mistede nogle forfang, det gør jeg. Jo, der var i stedet der røget tre. Der er også noget meget tynde. Altså, der forstår jeg godt, det er meget lidt tungt til at starte. Ja.